Så er vi klar fredag, inden David kom kampene. Vi er samlet til morgenmad. Godmorgen, Frederik. Kim Stig, vores fys. Søren Hess, lokalmanden. Thomas Hollywood. Jens Anker Offer Andersen. Og Benja, vores. Nå ja, så er der selvfølgelig også mig selv bag kameraet. Fred Fup. Og så er vi klar til i dag, Benji. Du skal jo i gang. Det er spændende. Jeg glæder mig. Hvad med dig, Fred? Jeg glæder mig også utrolig meget. En fed arena. CS Arenaen. Det er en dejlig bane. Jeg glæder os til noget support. Det gør vi i hvert fald. Ses på anlægget. Hej. Så er vi i fitness for at varme op. Klokken er... Er det videoblog? 11.20. Ja, det er det. Videoblog. 11.20. Kampen starter klokken 3, så I kan godt se, det er... Det tager mange timer sådan en dag som i dag. En 34-årig krop, den har godt af alt det her. Øvelser, mobilitet. Og Sørens krop har bestemt godt af det. Klokken er 12. Vi har lige startet indslåningen. Frederik og Søren. Klokken er 12. Vi har lige startet indslåningen til dagens opgør. Frederik, Søren Hess og kaptajn Ken Carlsen. Hvor er jeg glad. God indslutning, Fred. Det synes jeg, Søren. Hold kæft, hvor du har bare ramt det så dejligt. Ja, det er jo de sidste minutter på banen, inden kampen starter om 2 timer og 18 minutter. Det er det. Nu handler det bare om, at min prioritet nummer 1, det er for det her morgenhår, ikke? Inden kamp. Der er jo tv på i dag, så jeg kæmper lidt for at repræsentere Danmark. Lidt præsentabelt i hvert fald. Jeg tror, han har mulighed for du har ingen hjælp at hente. Han tror, han har mulighed for at se godt ud, men den mulighed, den bliver overstået, da han er født. Udmærket, og med den, så lukker vi af for nu. Det var simpelthen too good. 14.11. Klar. Drikken er klar. Har du prøvet at spille til det, din skorskift? Nej. Det er helt. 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 Det er. Hvad er klokken? Jeg sætter timestamps på. Klokken er 17. Kommer Danmark fører 1-0. 1-0! Let's go! Jeg lige kommet ind fra banen. Super pumped over kampen. 3 sæt. Det er vigtigt for os også, at jeg ikke kommer for sent i sengen i aften, du ved. Fordi jeg er jo gammel mand. Jeg skal have min søvn. Så vi er super pumped. Vildt fed sejr. God start. Så er jeg tilbage fra pressemøde. Så har jeg tid til lige at sætte på hurtige ord på min kamp, inden jeg skal ud her på Benji. Jeg er vildt glad for, at jeg spillede i dag. Jeg spillede, som jeg havde forberedt mig på i løbet af ugen. De mønstre, som jeg gerne ville have i spil, de fungerede rigtig godt. Jeg var meget rolig og meget fattet og havde ganske godt overblik i, hvad der foregik på banen og stressede ikke over. Han havde nogle gode perioder i kampen. Jeg skulle lige finde mig til ret i hans tempo, fordi han sad ganske stort, men var pænt passiv for baglinjen, og der blev jeg fanget lige i starten. Men lige så snart jeg kom mere på og vendte mig til det, så var jeg god til at udnytte, at han ikke var så stærk i siderne. Fik styret med min forhånd godt, og fik afgjort rigtig meget ved nettet. Jeg følte mig også komfortabel ved i hans server, eller ikke komfortabel, men jeg følte mig overbevist om, at jeg ville få en masse chancer, fordi jeg returnerede godt nok, og jeg kunne se, at han ikke
havde så dominerende mange første server i træk. Og hans anden serv følte jeg, at jeg fik i spil. Og så når vi kom i spil, så var jeg god til at lige at komme op og få ham ud at løbe. Han var specielt, hvis jeg kunne få ham til at løbe på forhånd. Så spillede han kort i banen, og jeg kunne spille hurtigt i det åbne hjørne. Og det lykkedes rigtig godt. Jeg en serv, der sad jeg godt i starten og fik nogle gratis point den vej, men mit opkast begyndte at flyve lidt i hele hallen, og så begyndte jeg at jage opkast, fordi de kom for langt frem. Og mistede mange første server i en periode i slutningen af andet sæt og starten af tredje. Også derfor begyndte jeg at være lidt mindre farlig på min anden server, om du vil, og han fik meget mere i spil, og det blev spillet lidt mere på hans tempo lige i den periode. Og jeg måtte redde en masse breakball, og det holdt sig heller ikke i længden i starten af tredje, hvor han så brød på grund af det, men jeg var god til at fange det op og svare igen. Der var også nogle rimelig tætte baghænder, tights baghånd i løbet af kampen. Fik ikke svinget frit og fik rimelig krampagtigt. Men både det med opkast og baghånden, det var noget, jeg godt vidste, var en risiko, der kunne ske i dag. Så jeg var ekstremt mentalt afklaret med det, og det generede mig ikke. Og jeg vidste også godt, at jeg har en tendens til at være meget nervøs om fredagen. Så jeg var helt rolig, fordi at jeg faktisk var mere fattet i mit spændingsniveau, end jeg plejer at være om fredagen. Så alt i alt en virkelig god kamp og en god start for os. 20-14. Så er der behandling. Kimmer i gang. Så kan vi klar til dobbelt i morgen. Jeg prøver ikke at vise meget af min frygtindgydende krop, fordi så skal vi jo til at have sådan noget med censur på og sådan noget. Det skal være en familievenlig blog. Men lidt surt med Benji's match. Spillede godt. Han spillede godt. Og lidt med blomsterne. Ja, spørgsmålet er, om han bliver mere kendt for ørlige blomster, ja. End sin gode tennis. Eller hvad? Offer? Og botanisere. Anker. Tennis. Han bliver mest kendt for sin tennis. Ja, det er sikker på. Det er ja, ja, det var smukt. Ja. Vi måtte sådan løfte en udmærket dag. Løfte op i planterne, så han kunne ramme direkte ind i. Ja. Og stærkt. Udmærket dag 1-1. Den havde vi måske solgt inden, men selvfølgelig altid ærgerligt, når der er nogle muligheder. Sælger vi. Vi hamrer på i morgen. Yes, klokken 9. Så er dagen endelig omme. Vi har fået Benji ind igen. God indsats til Benji. Trods alt okay i dag. 1-1. Benji, hvad tror du bliver mest husket for efter den her kamp? Min anden serve. Måske lidt opkast i pointplanen. Det er vigtigt at have en gimmick. Det har jeg kastet op. Altså, udmærket. Og du spillede også klart bedre derefter. Ja, det er lidt ligesom Pete. Jeg tror, det var i 95 US Open mod Correa. Hvor han bare ørlede ud over det. Det var en god release, altså. Det var rigtig godt. Så, nej, god match. Så vi er på vej hjem nu. Få noget mad. Så er det dags for dobbelt. 11.08 om lørdagen. Jeg kan helt så sige, de første par skridt i morges efter sengen. Det er derfor, han er stunt dobbelt. Det er derfor. Det er den. De første par skridt i morges, de var ikke elegante, kan jeg helt så sige. Men det vil jeg være der nu, og derfor vi laver en lang opvarmning, så vi kan være klar til vores dobbelt. Ikke, Thomas? Jo, vi glæder os til i dag. 12.40. Meget, meget tæt på kampstart. Jeg stillede første om. Klokken er 3. Vi er kommet tilbage fra interviews og hilsen på familie og venner efter kampen. Og Thomas, det var den største røvfuld, vi har fået. Ja, det må man sige. Det er ikke outstanding lige nu. Nej. Jeg vil sige, de var lige så gode, som vi havde frygtet. Og vi var ikke rigtig gode til at håndtere det. Det jeg ser sker i starten, det er, at vi spiller faktisk nogle rigtig gode returgames. For at give os selv nogle breakbolde. Og ved 2-2, der har vi 3 breakbolde, hvor han rammer 3 gode server. Ja. Jeg har 2 anden server, og begge gange rammer han lige på forhånd kroppen, så jeg kan ikke få den forbi Raven. Og så går vi direkte ud og bliver brugt til 4-2 i stedet bagefter, hvor jeg spiller et pissgame,
Jeg server virkelig ringe hele kampen og gør det svært for os. Jeg er upræcis, så de kommer ind i en god rytme og får det nemt. Og der var lige en periode der ved 30-3-2, 15-0 til os, let volley. Næste game, 15-0, misser smash. Altså sådan nogle ting, som vi juksede rigtig mange point væk i egen serve, hvor de var lidt mere præcise og kontante i deres afslutninger. De juksede intet væk. Nej. Alle de bolde, vi vandt i deres serve, det var godt spillet også. Ja. Hvorimod de vandt lidt af halvt af hvert. Vi gav dem rigtig meget. Det er simpelthen så vigtigt, specielt i dobbelt, at man tager hånd om sin egen serve. Og der sad vi for udskarp og var for udskarp ved nettet. Ja. Jamen, jeg er helt enig. Altså, det er jo ikke, man kan sige, det er ikke første gang, vi står over for så gode dobbeltspillere, men på en eller anden måde, så formåede de virkelig at spille, som du siger, på vores svage sider, og op så helt sindssygt hver gang, at vi bare kommer foran 30-15, så kommer der masse gode sager, første sager og solide bolde. Så vi blev aldrig rigtig sådan lukket ind i kampen, synes jeg. Det er sådan en klassisk kombination, at vi var ikke så gode, de var gode. Jeg er rimelig sikker på, at hvis vi spørger dem, så vil de sige, vi spillede en rigtig god kamp. Mm, ja, det vil jeg også. Ja. Det håber jeg. Ja, ellers så er det, sgu tilbage. Ja. Men som vi også snakkede om lidt efter kampen, altså presset fra deres spil, det var så stort på os, at vi blev lidt kuget af det og sank sammen i kropsbruget og blev stresset og søgte en løsning og var sådan lidt overvældet og kunne ikke rigtig se skoven for træer. Hvorimod en mere rutineret approach ville have været. Det er en fed udfordring, vi glæder os til at spille, og vi bliver nødt til at hæve vores niveau, og i stedet så bliver vi sådan lidt stresset af det, og det er jo det, der gør, at det er godt par som dem, de er et godt par. Ja, helt sikkert. Og så må man også sige, det er jo det, de gør, det er deres job. Det. Ja, ja, ja. Og Raven, han spiller normalt alle hans kampe mod verdens bedste spiller. Ja. Hvem spillede du mod i dine sidste par dobler? No offense. Pedro, ikke? Altså. Nej, men jeg blev sgu lidt fascineret af Raven der, hans måde at bevæge sig på op ved nettet og læse spillet, og som du også siger, han blev selvfølgelig også hjulpet af sin makkers rigtig gode server, men han er utrolig hurtig op ved nettet, og flytter sig godt og læser spillet, hvor det er, der er, som du siger, mulighed for at returnere hen, og så står han der bare og plukker, ikke? Og det var enormt ubehageligt at ikke at have den der ro og føle, okay, men at man får nogle returneringer forbi netmanden, det synes jeg, det var virkelig svært her i den her dobbelt her. Og der kan man sige, for eksempel den kamp mod Norge, som vi har kigget igennem for at forberede os, de gav os bare cross-returen hver gang. Præcis. Og sad den samme slags anden serve hele tiden. Systematik og sådan noget her, der var rigtig god variation i serverne, hvilket også gjorde det svært for os begge to at returnere sådan rigtig godt, ikke? Og komme ind og få noget rytme. Og så det et gode dobbeltpar er sindssygt gode til, det er at gøre banen lille. Ja. Så når vi har retur, så mange af dem rammer vi godt, men banen er så lille. Så. Ja. Og så igen, de gange vi får den tilbage, der er ingen panik. Ah, rolig første volley, og så står de der bare. Det. Altså, det er ikke nok bare at få den forbi. Så jeg er virkelig ærgerlig over, at min tendens fra i går med mit opkast, der fløj over det hele, det fortsatte lidt i dag. Jeg var ikke rigtig i stand til at ændre det, selvom jeg var godt klar over det, så det var kedeligt. Men det er jo sport, desværre. Uden de dårlige tider, kan man ikke have de gode tider. Nå. Og det er bare at regroup. Ja. Det er også federe at vinde comeback-sejr. Ja, det er klart federe. Ja. Den har vi stadig ikke til gode. Ja. Ikke? Nej, det har vi faktisk ikke. Men vi tager det. Ja, mod Montenegro. Montenegro, det er rigtigt. Ja, ja, det er rigtigt. Vi har en. Vi tager en til. Det er også den eneste gang, vi har vundet uden at vinde dobbelt. Ja. Så det er lidt det samme. Lad os tage den gang. Det synes jeg. Hjem og se de røde nu, ikke? Yes. Ja. Så starter vi på forberedelse til i morgen. Klokken er 4:30. Og hvad er bedre end at komme så over et nederlag ved at se de røde? De har lige scoret til 1-1 mod Burnley, så jeg er sikker på, at vi bliver en sejr. Let's go! Kim, han har en stor opgave i den her uge, og det er at holde min forfærdelige, slitte, ubøjelige, gamle krop kørende. Men han gør det godt hver eneste gang. Sætter vi meget, meget pris på. Det er også, hvad du selv gør det til. Så 59. Så bare sige, at det er topsæt, og så lader du være med. Og Barming er i fuld gang. Sidste dag. Okay. Skulle hente 1-2. Det er ikke en mulighed. Bare har du nær på det.
Sov. Ganske normalt. Mange tanker om kampen. Tak. Nej, inden på cyklen. Hvor meget? På cyklen. Det er den slags, vi arbejder med her, ikke? Sov, men jeg føler mig frisk udhvilet. Det er en af fordelene ved at få en ordentlig røvfuld i dommen. Det er, at vi bruger ikke så meget energi. Så vi glæder os til i dag. 7 minutter i. Forberedelsen er klar. Lidt gas i dag, gutter. Jeg er meget spændt. Prøv på bænken. Pumped. Lidt tight. Match tight. Det er også kun godt. Ikke også, så. 15.30. Kampen er færdig. Jeg har tabt 3-1. Pressemøderne er overstået, så det er ikke lige efter kampen, men tankerne er nogenlunde det samme. Jeg er selvfølgelig skuffet over at have tabt 3-sæt mod 1. Fik en meget so-and-so start. Jeg var rimelig nervøs. Når jeg er lidt nervøs, så vil jeg hellere blæse lidt ekstra op, i stedet for at starte langsomt, for jeg har en tendens til at have svært ved at hæve mit niveau for langsomt, mens jeg har lidt lettere ved at sænke, når det går hurtigt. Det var selvfølgelig ikke min plan at bare sende alt ud på række 8, men sådan sker det lidt en gang imellem. Heldigvis var jeg god for starten af andet sæt og kørte ham over, så var han smart til at tage en injury time mellem andet og tredje, som nulstillede lidt for ham, og så derefter der sad han pisse godt. Jeg tror, var det dig, Søren, der sagde, at han startede tredje sæt med 4-14 ud af 15? De sagde på pressemødet, at vi er 4, havde en 85% første server på det tidspunkt, og jeg havde 50. Så jeg følte mig presset til at spille godt for at holde min server, og det gjorde jeg også indtil A4. Jeg havde også en gamebold til 5-4. Desværre så fornemmede jeg igennem hele kampen, at lige side, der havde jeg ikke min T-serv. Og selvom jeg vandt en del på at serve ud af, og også skabte nogle gode situationer, så taber jeg en dimension, når jeg ikke rigtig har den serv til rådighed, så gør det lidt lettere for ham at dække. Spiller en ærgerlig volley ved A4 af 40, efter at have reddet en breakbold, hvor han får returneret til pass tæt på kroppen, og jeg får ikke fjernet mig nok, og så har han relativt let ved at lave et lob, og så får han presset mig ud på forhånd. Men det, der irriterede mest, det var ved 5-4, der har jeg 15-40, og der spiller jeg to fæsende point, lidt tentativt. Der kan man sige, forskellen på i dag og fredag var, at jeg var ret skarp til at break i fredags, men i dag, der kunne man se lige der havde jeg måske slået til, hvis jeg havde været lidt skarpere. Og der synes jeg, at han reagerer godt på det i 4. sæt og fortsætter med at spille stærkt, og jeg synes, han bliver bedre og bedre i sit returgame og stiller mange spørgsmål til mig, som jeg ikke har svar på, og så er jeg virkelig ked af, at jeg spiller sådan en piss game til at slutte, hvor det bare løber ud i sandet. Det var en sløj måde at slutte af på. Den gjorde ondt. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg helt får fornemmelsen af, at mine ben de kører i løbet af hele kampen. Og der er mange andre slag efter serven, hvor jeg står og hænger specielt på min baghånd. Og det betyder, at jeg giver ham lidt flere lette point, end han giver mig. Og der er lidt større kamp for at spille, for at vinde mine point. Og han tog lidt lettere. Han tog mange flere lette point i sin serve og var tof. Og søgte forhånden og løb rundt om min anden server. Så fair play. Måske hvis jeg havde haft lidt flere sejre i bagagen, så havde jeg måske haft en lidt mere god fornemmelse i de tætte momenter end i dag, hvor jeg følte mig mere stresset end måske spillerchancer tyder på, men det er bare spekulation, kan man sige. Det var lidt ærgerligt, jeg fik en tynd start. Jeg var rimelig tight, og jeg kan prøve at sætte jer ind i, hvad det er, der nogle gange sker, som ikke vi tænker over. Altså, jeg ved godt, at når folk snakker til mig, så gør det der god mening, og de mener ikke noget, noget med det, men det kan stadig ligge i hovedet at tænke. Jeg giver nogle eksempler. I går efter Dublin, på vej hjem, så kommer der lige, når folk fyrer en hyggelig kommentar, det er fint, men det kan bare ikke lade være at ligge i baghovedet på mig, som for eksempel: kom så, Frede, i morgen er det alvor, ikke det der badetennis. Eller ham der, han ligger godt til dig. Jeg begynder at tænke, gør han det? Du ved, det ved jeg sgu ikke nu, det kan godt være, at han ikke ligger godt til mig. Jeg ved godt, folk mener det godt. Og
Og jeg ved også godt, at jeg skal være bedre til at få ud af hovedet, men det er sådan nogle ting, som godt kan stresse mig lidt. Men så må vi også bare sige, at de var bedre, end vi var. Sådan er det jo, når vi taber 3-1. Jeg var virkelig ked af, at jeg ikke fik givet Søren muligheden for at spille ved 2-2. Og det er jo lidt det, der, som vi er inde på mange gange, og som jeg også er inde på mange gange. De ting, der gør ekstra godt, når det går godt, de gør også ekstra ondt, når det ikke går godt. Og at vinde en kamp for holdet, det er det fedeste. At tabe en kamp for holdet, specielt den, der afgør, det føles godt nok tungt. Så lige nu der er det jo ikke, fordi vi sidder og jubler. Specielt ikke, fordi at har lugter godt nok af ged i det omklædningsrum, og det føles lidt ekstra stærkt efter et nederlag, end efter en sejr. Så stemningen er lidt trykket herinde, men vi er trods alt fortrøstningsfulde, og vi tager det som en erfaring og bruger det til at komme stærkere tilbage næste år. For det har været en stor oplevelse at spille i Ceres Arena på hjemmebane i Aarhus foran hjemmebane publikum med tv på. Ærgerligt, at vi ikke kunne lave overraskelsen, men sådan er det jo i sport.